Den næste nat gik han igen ind i det gamle slot, satte sig hen til ilden og begyndte sin gamle vise. Bare jeg nu kunne blive bange, bare jeg nu kunne blive bange. Ved midnatstid hørte han larm og bulleren først sagde det, så stærkere og stærkere. Så blev der helt stille. Men på en gang lød der et højt skrig, og der faldt et halvt menneske ned på skorstenen. Nå, hej, råbte drengen. Det er for lidt. Der mangler det halve. Larmen begyndte nu igen. Man hørte støjen og hylen, og nu faldt den anden halvdel ned. Vent lidt, sagde drengen. Jeg vil først blæse lidt på ilden. Da han havde gjort det og vendte sig om, så han, at de to stykker var sat sammen, og der sad en gyselig mand på hans plads. Nej, det var jo ikke meningen, sagde drengen. Det er jo min bænk. Manden ville puffe ham væk, men det fandt drengen sig ikke i. Han skød ham bort og satte sig igen på sin plads. Der faldt endnu flere mænd ned, den ene efter den anden. De hentede dødningeben og to dødningehoveder og gav sig til at spille kegler. Drengen fik lyst til at være med og spurgte, må jeg spille med? Ja, hvis du har penge, svarede de. Jamen, jeg har penge med. Kom her med jeres kugler. De er jo ikke rigtig runde. Derpå tog han dødningehoderne og satte dem på drejebænken og gjorde dem fine og runde. Nu vil de trille bedre, sagde han. Hej, nu skal det gå i en fart. Han gav sig så til at spille med dem og tabte nogle af sine penge. Da klokken slog 12, forsvandt de alle sammen, og han lagde sig roligt til at sove. Den næste morgen kom kongen for at høre, hvordan det var gået. Nå, hvordan har du haft det i nat? Spurgte kongen. Jeg har spillet kegler og tabt et par skilling. Har du ikke været bange? Nej, bange? Nej, det har været rigtig lystigt. Bare jeg dog vidste, hvad det var at være bange. Den tredje nat satte han sig igen på bænken og sagde ærgerligt, bare jeg dog nu kunne blive bange. Hen ad midnat kom 6 høje mænd ind med en borger. Nå, det er nok min fætter. Han er jo død for et par dage siden, sagde drengen. Han gav sig til at vinke og råbe, kom kun, lille fætter. De stillede lige kisten på jorden, men drengen gik hen og løftede låget op og så, at der lå en død mand. Han følte på hans ansigt. Det var koldt som is. Vent lidt, så skal jeg varme dig, sagde han og gik hen og varmede sin hånd ved ilden og lagde den på den dødes ansigt. Men det blev ved med at være lige koldt. Han tog ham derop af kisten og satte sig ved ilden med ham og gned hans lemmer for, at blodet kunne komme i bevægelse. Da det heller ikke hjalp, faldt det ham ind, at når to ligger i seng sammen, varmer de hinanden så godt. Han lagde derfor den døde op i sengen, dækkede ham til og lagde sig ved siden af ham. Efter en lille tids forløb, begyndte den døde der også at røre på sig. Der kan du se, lille fætter. Nu har jeg varmet dig. Men den døde rejste sig op og råbte, nu kvæler jeg dig. Hvad for noget, sagde drengen. Det var en rar tak. Du skal lige på hovedet i kisten igen. Derpå løftede han ham op og lagde ham ned i kisten og skruede låget til, og de 6 mænd kom og bar den bort igen. Åh, jeg var jo slet ikke bange, sukkede drengen. Jeg lærte nok aldrig i evighed. I det samme trådte en mand ind, der var større og frygteligere end nogen af de andre. Han var meget gammel og havde langt hvidt skæg. Din usling, råbte han. Nu skal du lære, hvad der er at være bange, for nu skal du dø. Ja, tag den med ro. Jeg har vel også nok lidt, der skulle have sagt om den sag. Dig skal jeg nok få bugt med. Nej, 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 vær nu ikke så vigtig. Jeg er nok mindst lige så stærk som du. Nu skal vi få at se. Hvis du er stærkere end jeg, vil jeg lade dig slippe. Kom, så skal vi prøve. Han førte ham så gennem snævre og mørke gange til en smedje, tog en økse og huggede armbolden igennem med et slag. Ah, det kan jeg gøre meget bedre, sagde drengen og gik hen til en anden armbold. Den gamle stillede sig ved siden af og ville se på det,
og hans hvide skæg hang lige ned ved armbolden. Der greb drengen øksen, og med et hug slog han en spalte i armbolden og klemte den gamle skæg fast deri. Nu har jeg dig, sagde han. Nu er det nok din tur til at dø. Han greb nu en jernstang og slog løs på manden, til han jamrende bad ham holde op og lovede at give ham de store skatte. Drengen trak så øksen ud og lod ham komme løs. Den gamle mand førte ham da tilbage til slottet og viste ham tre kister med guld, der stod i en kælder. Den ene er til de fattige, den anden skal kongen have, og den tredje er din. I det samme slog uret 12. Ånden forsvandt, og drengen stod alene tilbage i mørket. Nå ja, jeg finder vel nok ud, sagde han og famlede sig frem, og fandt også vejen tilbage til værelset, hvor han lagde sig ved ilden og sov. Den næste morgen kom kongen og sagde, nå, har du lært, hvad det er at være bange? Nej, hvordan kan det dog være? Jeg har haft besøg af min døde fætter, og en mand med et langt skæg, der har vist mig en hel masse penge. Men ingen af dem har lært mig, hvad det er at være bange. Men kongen sagde, du har udfriet slottet, og nu giver jeg dig min datter til ægte. Ja, det er jo alt sammen meget godt. Men jeg ved endnu ikke, hvad det er at være bange. Guldet blev nu bragt op, og brylluppet fejret. Men hvor glad den unge konge end var, og hvor højt han end elskede sin dronning, så sagde han dog stadig, åh, kunne jeg dog bare blive bange. Det ærgerede dronningen, og hendes kammerpige sagde sig til hende, jeg skal nok lære kongen, hvad det er at være bange. Hun gik derpå ned til en bæk, der løb igennem haven, og tog en hel spand fuld af karuser. Om natten, da den unge konge sov, trak dronningen tæppet af ham og hældte det kolde vand med karuserne ud over ham, så de små fisk lå og sprællede rundt om ham. Da vågnede han og råbte, åh, lille kone, åh, jeg er så bange, jeg er så bange, ja, nu ved jeg rigtig nok, hvad det er at være bange.